det her program, det er bare, at jeg filmer mig selv, som jeg er, og det er hudløst ærligt. Folk tror, man bliver rige og berømt ved at lave reality. Men det kan fortælle, det gør man ikke. Så vi lavede ikke noget, vi fik det hele serveret på et sølvfad. Det var en sjov tid. Der er mange, der har sex på tv. Jeg er stolt af det. Hell no. Så med Paradise, der kører, så er du populær. Men et par år efter, så er du sgu ikke så populær mere. Nej, lad mig være, Selvoptaget kommer snart på DR3.